Hej Birgit, tak for din mail. Du skriver, at du har en bernesenne på 5 måneder, og du er her til at mødes med andre hunde og hundeejere og går tur i parker og parklignende områder. Og du spørger, om anbefalingen om ormekur hver 4. uge også gælder din hund. Hvis man læser anbefalingen ord for ord, så er svaret ja. Alle hunde, der færdes frit i naturen, og det er også selvom det kun er i meget kort tid, der gælder Fødevarestyrelsens anbefaling om ormekur hver 4. uge for alle de hunde. Der står også i anbefalingen, at det er let til dyrlægens egen faglige vurdering, som det hedder. Og det vil sige, at den faglige vurdering godt kan være forskellig fra dyrlæge til dyrlæge. Jeg er selv af den mening, at hunde som vores familiehunde, som for det meste er i snor, men af og til løber frit sådan inden for kort afstand, der kan man godt vælge at give lidt færre ormekur end en hver måned. Anbefalingen er nok mest rettet mod dem, der er i høj risiko, altså vil sige jagthunde og hyrdehunde og andre, som generelt færdes frit og som er væk i længere tid ad gangen. Vores familiehunde kan måske godt klare sig med halvdelen, altså det vil sige en ormekur 6 gange om året, eller måske mindre 4 gange om året. Og i nogle tilfælde er det ikke vældig nødvendigt, og så kan man nøjes med at teste hunden for rævens dværgbændelorm, som er det, der er fokus her. Grunden til, at man giver den her ormekur, det er egentlig for en sikkerhed for os mennesker. For hunde har generelt ikke symptomer af rævens bændelorm. For det meste så har hunde faktisk ikke symptomer af bændelorm, og de har det i hvert fald ikke af den her, der er tale om her. Den er til gengæld, eller kan være ret farlig for mennesker, og den kan forårsage døden i sjældne tilfælde. Og det er derfor, man er sådan lidt firkantet med at nedsætte risikoen for, at vi bliver smittet fra vores egen kæledyr. Og derfor skal hunden have den her ormekur. Jeg håber, det her svarede på dit spørgsmål. Hvis du gerne vil have noget uddybet eller noget, der var uklart, så er du velkommen til at skrive til mig, for eksempel i kommentarfeltet her under videoen. Og hvis du ser den her video på YouTube eller Facebook, så skal jeg nok sørge for, at der er et link over til artiklen, hvor du kan skrive kommentarer. Og til andre, hvis I har spørgsmål, så er I også velkommen til at skrive til mig. Det kan I gøre på hjemmesiden på spørgdyrlægen.dk/brevkasse. Og hvis I fandt det her til hjælp og synes, at det var nyttigt, så vil jeg sætte pris på, hvis nogen af jer vil hjælpe mig ved at gå over på hjemmesiden. Og igen, jeg skal nok sørge for, at der er et link. Og klikke på enten Facebook Like eller Google Plus-knappen. Det giver både mig motivation til at lave flere videoer af den her slags, så det sender også et signal til resten af internettet, at den her artikel den indeholder noget nyttig information. Tak for din hjælp, og jeg glæder mig til at høre fra dig.